Hej til folkens. Oj. Ja. Okay, hvis I kan høre mine forældre, yes, så er det ikke min skyld. Altså, hvis I kan høre hans forældre, så like. Hvis I ikke kan, så gør det alligevel. og hvis I nej, hvis I ikke kan, så subscribe. Okay. Det. Kom op igen. Yeah! Hov, hugger os lige lidt kul. Jamen, Men vi skal også skaffe noget til kullet. Og nu kommer der en mini-villager. Nej, en village zombie. Okay, jeg synes vi skal få en village eller et eller andet, sådan på opdagelse. Yay. Jeg går lige Ja, opdagelse. godnat. Ja, godnat. Der er dejligt meget kul her. Okay, jeg kunne også bare komme ned. Hvem vi laver et hus hernede eller et eller andet shit. Okay, hej med dig, zombie. Det kan vi også gøre. Ja, jeg går op og finder nogle slimes. Nej, de gør du bare ikke. Du forlader mig ikke hernede. Ja, jeg gør. Nej, du laver en trappe. Det kan jeg sgu ikke finde ud af, så derfor parkourer jeg mig bare hele vejen op. Hey, skal jeg lige invite alle mulige til vores til Facebook? Nej. Okay. Du ved godt, vi filmer, ikke? Ja, fuck it. Jeg har også siddet en ny så alt muligt. Nej, det er sådan en wish, der kaster slowness potion på mig. Og jeg er blevet fuld af sådan en lille mini-shop. Er I bare skadet? Nej, vi er stadig. Ja, det er mute din stemme, den er dårlig. Ikke for mig. Det er jeres også. Jamen, det er dit internet, Mads. Mit? Eller Nej, jeg Mads? sagde Masses. Jamen mit, det er også sådan dårligt. Alle jeres stemmer lyder sådan helt Sådan, den eneste inde på serveren for mig, det er sådan, altså jeg har, dig og Mads, du har 3, altså streger, og Mads har 2, og jeg har fuld. Men det er du har fuld, og jeg har 3 og Mads har 2. Ja. Passer det også sådan for dig? Jamen, så er det Mads. Prøv lige, kom over, Mike. Kom over til mig. Så skal lægge den i, jeg gør lige noget. Okay. Jeg tror lige, jeg gør lige noget sådan, så jeg får bedre internet. Nu er jeg her, Mads. Så er der til gulv. Er det til gulv? Nå! Ja, okay. Og der er meget af det. Ja. Der er flere steder her. Ja. Lige indtil videre kan jeg bare se 4 steder med sådan et kæmpe område. Nå nej, og det er virkelig godt, mit internet ryger. Eller har du også set Torches, de blev fucking seje? Jeg tror, de er mega nice. Nu hænger de sådan lidt ud for muren og hænger fast, i stedet for, du ved sådan... Er det bare mig, eller er I bare sådan væk hele tiden? Det ved jeg ikke. Jeg synes lige, jeg stod med Mike. Jamen, det gør det også. Nå, så de bliver sat mere på... Ja, de brænder også mere, end de plejer. Ja, det er dejligt. Her, min connection er fuld. Og Mads er stadig kun 2. Værsgo. Fedest. Der kan du hjælpe mig. Jeg bliver mega tædet, fordi jeg ikke kan se fordi jeg ikke kan gøre en skid. Det lyder hyggeligt. Og mit internet står fuldt ligesom med Mike, men det er stadig fucking laggy. Jeg fik jeres blocks der. Løgn. Tak. Bare lad være med at tale. Jamen, hans stemme skralder ikke for mig, så han kan godt tale. Men med jeres to stemmer lyder bare sådan, fucking lige meget, hvad din er. Det er også fucking lige meget, hvad din er. I begge to lyder godt for mig. Det er bare det vigtigste. Fordi det er det vigtigste, fordi jeg filmer ikke, og så... Jamen, det er også det, jeg skal til at sige. Det vigtigste er, at Mike han kan høre os rent, og ikke... Nej, fordi du fik slet ikke sagt det, fordi du skulle rage så fucking meget på mig. Det er jo lige fucking sagt, man. Ja. Men det vigtigste er i hvert fald bare, at Mike kan høre vores stemmer rent, men det er bare Skype. Hvis det er sket for mig og Mads, så er det bare fordi, at det er Skype, og det er ikke sket for Mike. Jeg kan høre en zombie, Jeg har en syg swag, det er derfor. Ej, den er også lige der, Mads, men okay. Så Mads. Jeg vil bare helt sådan... Jeg får helt sådan det der vi skal bruge her. Ja, vil du have en pickaxe eller hvad? Så du kan være med til mig det?
Ja tak. Har I noget mad? Nej. Så dør jeg lige, okay? Ja. Sæt lige spawn point. Pickaxe. Jeg har ikke fået nogen pickaxe. Jeg smed den til dig, og så gik du. Nej. Jeg har været langt væk fra dig. Jeg var lige ved siden af dig. Er det ikke også rigtigt? Jeg var lige ved siden af. Jo, du har lige smidt en pickaxe der. Der ligger en carrot. Så tag den. Gem den. Carrot og... Jeg kan ikke tage den op. Det må I gøre. Jeg har ikke sådan noget op. Nej, det er fordi den buggede. Det er fordi den buggede. Wow, sådan der. Okay, nu da. fik I lige hakket mega meget. Hvem har min pick? Det har han. Det What the fuck? Hvem har Kom lige med den. Thank you. Hey Mads, skal du genere mig, din fucking tot? Jeg tror snart vi har til gulvet. Er der ikke en, der kan gå ud og grave sand? Grav sand? Jeg kan prøve. Jeg kan lige lave en ting her, som hedder en skov. Jeg prøver, som jeg kan finde. Vi skal have carroten som farm. Ja, jeg troede ellers, vi skulle bruge den til. Granit. Lad os stikke den op i røven og løbe så langt vi kan. 5 minutter. Nej, jeg troede, vi skulle spise den, og så bagefter ville den så komme ud igen, og så kan vi spise den, og den var helt brun. Skal vi bruge græskar? Ja. Okay, så tager jeg lige her. Hvis vi engang skal i det end, så skal vi bruge det til at kigge væk fra Endermans. Okay. Så hakker jeg lige dem her. Cowchipper, har du lige... der er en slime, Jeg har en slime. Og jeg har 5 slimeballs. Okay, jeg har... ikke sort, vel? Nej, jeg slår dem ned, så det... Her, et pumpkin til hver for... I får et pumpkin hver. Det lyder dejligt. Nej, hvad fuck skal vi bruge dem til lige nu? Nej, men vi kan lave en farm med det. Vi kan lave pumpkin pies, hvis det skulle være. Det skulle være sådan en chicken farm. Jeg har smidt 2 til jer. Jeg vil bare godt lige have den på. Jeg har desværre ikke plads. Så lader den bare igen. Ja. Og jeg gider bare ikke have den. Haha, jeg har bare et pumpkin hoved på. Haha. Jeg kan ikke se en skid. Det skulle da skide dejligt. Fui. Sådan der, jeg har en slimeblok. Den skal vi helt sikkert have sådan... slår man sig, hvis man hopper ned på dem? Nej. Fedt, så skal vi have dem i vores mines. Ja, du ved sådan, hop ned på den, og så du ved bare holde crouch inden, og så lander du bare direkte på den. Jeg muted. Han siger, jeg muted, og så. Ja, vi skal have fundet noget sand, Mike, og du har en skov. Ja, jeg går lige ned og dræbe den her lorteslime. Er det nok? Okay, skal fundamentet være firkantet? Det ved jeg ikke. Det kan kun være firkantet. Nej, sådan firkantet ting. Så laver vi det som firkantet ting. Eller vi laver den der, som vi lavede på vores survival mast, hvor vi du ved, udvider den, så den bliver 3x3. Altså sådan 9 rum. Så passer det ikke helt. Så må vi bare lave nogle meget store rum. Hvad mener du med, at det ikke passer helt så? Med lavaen. Nå, vi skal den på lavaen, altså. Det kan jo være lige meget med lavaen. Okay. Skal vi så bare droppe det der med lavaen? Ja, men jeg synes sådan også, hvis vi skal bygge ud af træ eller et eller andet, fordi det er alt for hårdt at skaffe så meget sten. Og så brænder det huset bare ned, og det skal vi jo ikke risikere jo. Ja, det skal vi godt nok ikke. Okay, så laver vi det her, yes. Jeg tror jeg finder et bedre sted. Eller I kan bare bygge der, og så går jeg på opdagelse eller et eller andet shit. Nej, skal vi ikke bare bo her? Så... Jo, men jeg har 15 slimeballs og 1 slimeblok. Så det vil jo sådan set sige, at vi faktisk kan have 2 slimeblocks til vores mine. Og jeg har også 2 jeg ved hvor vi skal bo. Jeg har set jeg er over ved Darkwood biome, altså. Jamen det har jeg også lige set. Jamen så TP til mig, for jeg er herovre. Jamen jeg går lige ned og hugger noget iron. Ja. Jeg TP her. Ej, jeg elsker sådan nogle Darkwood biome. Og der er endda sådan 3 lige ved siden af hinanden, sådan næsten. Har I set hvor meget iron ore, iron ore sådan, ja, det var hvor de der iron
spawner. Ja, de er blevet kæmpe store. Mængder, jeg ved det godt. Men det er der, hvor de spawner. Ja. Eller jeg går lige bare sådan totalt cheater med sit spawn point. Og vi kan bare lave nogle senge, og så er det. Så bliver spawn point automatisk sat. Er det ikke blevet episk, eller er det ikke episk her? Jo, skal vi ikke bare slå os ned her? Jo, lige her. Jo, det er fucking episk. Her, prøv at se, lige midt i skoven her. Ja, det er fucking episk. Der er stand lige derhenne. Har jeg også bare lagt totalt nu? Ja. Ja, jeg har også sådan, hvor I hopper frem og tilbage. Ja, sådan der. Det bliver Jeg har bare sådan, hvor jeg står helt stille lige nu. Sådan her. Jeg tager lige noget sand her. Man skal bruge noget træ. Ja, lige middle of nowhere skal vi bo. Ja. Jeg kan lige svare først 5 sekunder efter. Ja. Hallo, jeg har epic dekorationer for... det var klistret. For ting. Ja, det Hvad? er bare fucking klamt det der. Jeg har masser af dekorationer for ting. Altså sådan som sofaer og... undskyld. Og alt det der. Skal vi ikke få bygget huset, fordi det er lidt nederen, og vi dør. At vi dør. Jeg synes bare ikke det er perfekt det her sted her. Det er alt for småt. Nej. Altså, ja. vi skal have et stort åbent rum, altså sådan som herude, her der er sådan næsten fladt over det hele, og der er bare ikke et skid her. Her bor vi fandme. Yep. Ja, jeg har også lige gået herude. Ja, her bor vi. Okay, jeg slår allerede ned. Ja, Mike, kan du ikke først lige... Okay. For helvede, jeg tror, jeg starter med at lave en spand. Hvor store var husene? Her, lad mig hjælpe dig, Mads. Hvad laver du? Prøv lige at sætte det der nice epic place. Prøv lige at sætte det der. What the fuck is going on? Nej, Mads, sæt det lige, så vi lige kan få fjernet alt det tårlgræs her. Tårlgræs? Sæt nu en fucking dirt! Tak. Jamen, så sæt en fucking chest, jeg... Jamen, vent lige lidt. Jamen, så her, så... tag noget træ. Jeg har masser af træ. Jeg håber ikke, det var alt dit træ, vel? Nej, det var slet ikke alt mit træ. Jeg har stadig 50 stykker birchwood og sådan lidt meget. Mike, hvad er det egentlig, du laver? Fjerne alt tårlgræsset. Bare midlertidigt setup. Sådan der. Altså, den her vandspand her, ikke? Den kunne vi lave en mega god dekoration med lige her i bjerget, som så fører ud til havet eller et eller andet. Jeg har bare de sygeste idéer for det her lige nu. Vent. Først skal vi have lavet de der små hus, vi havde på vores Ticket Survival. Eller små rum. Og så den her gang skal vi bygge det højere 2 etager. Ja. 9 gange 9 hus. Jeg lyser lige rundt. Ja, sådan, det er 3 gange 3 hus. Var det ikke det, du mente? Ja. Jo, 3 gange 3 hus. Men det er sådan nogle store hus, der er sat sammen som 9 firkanter. Ja, jeg sætter nogle flere torches rundt. Så det ikke begynder at spawn mobs. Var det ikke en god idé? Jo. Eller... Og det er bare klart af, du går rundt og sætter torches. Det ser så dumt ud. Og ikke slagte grisene. Vi skal... Ej, jeg vil hellere slagte grise, end jeg vil slagte køer. Fordi køer, de giver både leder og det der. Okay, er der ikke... de er lettere breed. Også det. Er der ikke en, der kan lave sådan en lille dårlig farm, hvor vi kan få weed? Smoke weed every day. Jeg ved ikke engang, om teksten er sådan. Det kan godt være, den er sådan. Man kan slikke og føle sin hår på sin overlæb. What the fuck? De stikker. Man kan slikke. Vi ses, jeg går lige ind i
stuen. Kommer nok først om lang tid. Hvorfor? Nu filmer vi jo lige. Så er det kun dig, Mads. Mig og Mads. Ja, sorry guys, men sorry. Du kan lige nå at sige, vi ses til YouTube. Ses YouTube. Vi ses på den her YouTube. episode. Say. Get a nossen job. Wow, what da.